Hej og velkommen til Din Virksomhed i København. Et livestream-format, der er blevet til i et samarbejde med Københavns Kommune og i Vækst. Mit navn er Hanna Plaske, og jeg er din vært. Det her livestream-format, det er jo som sagt noget, der er kommet til live igennem et godt samarbejde. Og faktisk så er det sådan, at vi laver 20 episoder alt i alt. Og i dag, der er vi altså live med vores 8. episode af konceptet her, Din Virksomhed i København. Det er et meget ganske sådan enkelt koncept, og om ikke andet enormt informativt og noget, du virkelig kan få noget ud af. Det er nemlig sådan, så i løbet af 1 times livestream minimum 1 gang ugentligt, så kommer du til at få indsigt i nogle værktøjer, i nogle forskellige emner. Nogle gange kan det også være, at vi zoomer ind på en specifik branche. Men det, der sådan set er fællesnævneren, det er, at de er lavet for at kunne hjælpe dig og din virksomhed i København med at komme ud på den anden side af coronakrisen her med skindet på næsen. I dag, der skal det handle om jul. Nærmere bestemt skal det i hvert fald handle om, hvordan det er, at man kan blive klar til sit julesalg. Og det er noget, jeg personligt har glædet mig rigtig meget til at høre mere om. Som altid, så har vi nogle digitale eksperter, eller i hvert fald skarpe hoveder med os, og en gang imellem også nogle cases, der sådan set kan eksemplificere det. Den, vi har med i dag, det er Kasper Hesselund, som sidder og er ejer og ekspert i AdWords specialist. Og I skulle gerne få lov til at se Kasper her, som vi nok skal høre mere om et lille øjeblik. Men bare lige ganske kort for os at fortælle, hvordan du selv kan være med og engagere dig. Der er en chat, som du ser her til højre for skærmbilledet inde på YouTube. Det gælder vel at mærke, hvis det er, at du ser med fra en computer. Er du med fra en smartphone eller en tablet, så vil du se, at chatten den fremgår under skærmbilledet. For at kunne bidrage i chatten og skrive spørgsmål eller komme med nogle kommentarer, så skal du være logget ind på din YouTube-profil. Men jeg håber, at I vil være med og engagere jer i chatten undervejs, fordi der er nemlig mulighed for, at I kan få svar på jeres spørgsmål til allersidst i udsendelsen, når det er, vi kører Q&A med Kasper. Lige for at tjekke, at alting det spiller, så må I hjertens gerne faktisk allerede nu gå til tasterne. Skriv gerne, hvor I ser med fra i landet. Det er altid spændende at vide, hvem man har med, og hvor bredt vi kommer ud. I må også hjertens gerne sætte et par ord på, hvem I er eventuelt, eller i hvert fald hvilken virksomhed I repræsenterer, når I ser med her i dag. Og ellers så ved jeg, at både Kasper og jeg, vi er spændte på at høre jeres spørgsmål senere, og så skal vi nok tage os godt af dem. Men ellers er programmet som følger, at jeg kommer til at give ordet videre til Kasper om et øjeblik, og så kommer han ellers til at tage os igennem en halv times tid, hvor det altså skal handle om, hvordan du kan blive klar til julesalget. Der er nemlig masser af forberedelser og ting, I stadig kan nå at gøre, og så er der jo masser af forberedelser også til næste år, I også allerede godt kan begynde at se på nu. Og det er det, vi altså glæder os til at blive klogere på om et lille øjeblik. Efter Kaspers indlæg, så skal vi lige ganske kort tage sådan en midtvejsstation, hvor det er, vi skal se på, hvordan kan man så finde de rette kompetencer til rent faktisk at arbejde med sit julesalg og få styrket salget igennem det. Afslutningsvis så er det jo så, at vi har vores Q&A, så den håber jeg også, at I er klar til. Så spids blyanten, sæt jer godt til rette, og med det vil jeg egentlig give ordet videre til dig, Kasper. Yes. Jamen, mit navn det er Kasper, og jeg er primært specialiseret i Google Ads, men har selvfølgelig arbejdet rigtig meget med andre parametre på marketing også. Men det er sådan hovedsageligt lægger min fokus i, det er Google Ads-delen, men vi kommer også omkring en masse andre spændende ting end blot Google, fordi der er rigtig mange ting, der også har indvirkning på, hvordan et julesalg eventuelt går ud over Google. Det kan være alt fra det organiske, det kan være Facebook, det kan være e-mail og rigtig mange ting, som vi egentlig kommer omkring i den her præsentation. Hvis der er nogle spørgsmål undervejs, så sender I dem bare, og så hopper Hanna bare ind og fortæller lidt om dem, og så kan vi altid diskutere dem, eller så tager vi det altid bare til Q&A'en. Men super kort om mig, så har jeg arbejdet med det omkring 6-7 år efterhånden, sidder med kunder, der er i hele verden omkring 40 lande, og har hjulpet en del forskellige kunder, og det jeg er rigtig god til, det er data og tal, og så er jeg god til at sætte ting i kasser og processer, når jeg arbejder med det. Men hvis vi skulle hoppe videre til agendaen i dag, så er det, hvad man skal have styr på før julesalget. Her vil noget af det første, vi kommer omkring, være noget søgeordsanalyse. Næste skridt, det vil være hjemmesiden, og pop-ups er altså ikke altid træls og irriterende. Man kan bruge den på rigtig mange sjove og spændende måder, men det er noget, vi kommer omkring i dag også. Så er der Google Ads, som er den betalte annoncering. Så er der Facebook og Instagram, den betalte del. Og så kommer vi også omkring noget i forhold til den organiske del, altså der, hvor det ikke koster penge. Så er der noget e-mail marketing, og så også nogle produktanbefalinger, altså nogle software, man kan bruge til ligesom i bund og grund at øge salget, når man alligevel har personer inde på ens hjemmeside. Det, der også er med det, er igen, at det er super specifikt i forhold til, hvordan man gør det som webshop. Det kan være meget forskelligt, men igen, det er jo noget, vi kan dykke lidt mere i dybden om, når vi kommer til Q&A-delen. Hopper vi videre til næste slide her, så kan I se, at det første her, det er noget søgeordsanalyse, og rigtig mange er ikke altid lige forberedt på, hvad der rent faktisk bliver søgt efter, når man nærmer sig julesalgsperioden, og eventuelt også, hvad der skal ske efter julen, som kan være noget januarudsalg og så videre. Rigtig mange,
laver ikke den her søgeordsanalyse for at finde ud af, om der er nogle julerelaterede søgninger, og også det i forhold til noget udsalgsrelateret, for det er der rigtig meget af omkring den periode, vi går ind i nu, specielt her med julesalget, hvor man oplever en helt anden købsinteresse, end man tidligere har gjort. Rigtig tit oplever jeg på mange af mine kunder, at konverteringsgraden stiger rigtig meget her hen mod november, december og januar. Så det er også en mulighed for at være til stede på Google og marketing andre steder, på Facebook osv., hvor man ligesom muligvis skal få en god case, hvis det er noget, man i hvert fald vil starte op med, men det kan også godt være, at man er i gang. Men det, der er super vigtigt i forhold til Google-delen, det er i hvert fald, at man er til stede på de ting, som folk rent faktisk søger efter. Så er man ude og lave en søgeordsanalyse, så skal man finde ud af, om der er noget julerelateret til det. Det kan være julegaver, Nike-sko. Det kan være julegaver, alt muligt andet. Og udover det, så er der også nogle søgeordsanalyseværktøjer, som det, der hedder Neil Patel, som tidligere hed Ubersuggest. Den er rent faktisk gratis. Jeg mener, at der er en begrænsning på, hvor mange man kan bruge der. Og udover det er der også den, der hedder keywordtool.io, som også er en gratis version. Men man kan også betale penge for at få endnu mere avanceret adgang til dem. En, der ikke står nævnt her, er noget, der hedder Ahref eller Ahref. Kært bare mange navn. Det er en lidt dyre software eller løsning for at gå ind i de her ting. Og ellers har Google også sin egen, der hedder Google Trends, og så det, der hedder Google søgeordsplanlægning. Men for at kan bruge den, Google selv har i forhold til søgeordsplanlægning, så skal man rigtig gerne bruge nogle penge på annoncering, for ellers er det ikke noget, de bare lige giver sådan helt gratis. Men i bund og grund, det der er super vigtigt, det er, hvis man kommer frem til, at der rent faktisk er nogen, der søger efter noget julerelateret, eller tilbud, eller udsalgsrelateret, så skal man lave noget indhold omkring det. Det I kan se på slidet her, at det er et eksempel på, hvis man sælger senge for eksempel. Det er ikke så julesalgsrelateret lige her, men det er egentlig for mere at vise et eksempel på det, at H1'eren, det er den her overskrift 1, som er hovedfokussøgeordet. Og det er lidt det samme, hvis der er noget julerelateret der, så skal man sørge for, at det søgeord, der er flere søgninger på, skal man selvfølgelig have som en H1'er. Men søgeordsanalysedelen er noget, vi kan gå lidt mere dybden med senere. Jeg har også lavet en guide til, hvordan man kan lave de her ting, så jeg vil ikke bruge meget mere tid på den her faktisk. Hvis man hopper videre til næste slide, som er omkring hjemmesiden, så skal man sørge for at lave de her specifikke landingssider, eller landing pages, som det også hedder. Og det skal jo gerne med ud for den her søgeordsanalyse. Så er der søgninger, hvor det er det her juleudsalg, så skal man have en side, der ligesom fremhæver det, fordi man skal rigtig gerne have en landing page på sin hjemmeside, som omhandler juleudsalgene, altså man ligesom fremhæver de tilbud, der er omkring det. Fordi det vil også gøre, at oplevelsen bliver mere relevant, når man lander på siden, og hvis de føler, at den er mere relevant, så vil de også bruge længere tid, og dermed bruger de også mere tid på siden. Og det gør også, at chancen for salg den er væsentligt større, jo længere tid de bruger på siden. Noget rigtig mange har succes med, ved jeg også på tværs af mine kunder, det er den her del med, hvor man laver en personlig video, altså en lille video, hvor man måske lige forklarer noget i toppen. Det kan også være under nogle af de første produkter, men generelt, hvis man er som person kommer ind og laver en lille lækker video, så kan det øge trust og den her personlighed, som også er super vigtigt. En anden ting, der også kan være vigtigt, det er at få sådan et stort hero image. Man ser det på det langt største del af de store webshops, der er i Danmark, men også i udlandet, at der er et enormt billede på forsiden for eksempel, eller på toppen af kategorisiderne, som ligesom giver en god indsigt i, hvad man kan forvente at se på siden. Man skal i hvert fald lave en grafik, der er relevant, og tekst i den umiddelbart. Og igen, nu snakker vi primært omkring julesalgsperioden, så er det jo super vigtigt, at det er et juletema, der ligesom går igen på det her. Jeg har taget 2 eksempler med på, hvad det kunne være, både en international og en dansk. Så hvis vi hopper videre til næste slide her, så det første eksempel, man ser, det er den her fra Salesforce, som egentlig bare er et super simpelt eksempel på, hvordan et hero image skal være. Der er jo ikke nogen tvivl om, hvor man skal klikke hen, når man ser det her. En, der nok er lidt mere sådan salgsrelevant, det er den med Sport 24. Og som I kan se på den, så er det jo egentlig blevet godt klædt på til efteråret, og så er der kvinder, mænd, børn. Og lidt det samme igen, det her det er jo et efterårstema på den her, eller på det her hero image, og der vil det jo være super oplagt at sørge for, at der er et juletema på den i bund og grund, hvis det er, man vil prøve at øge relevansen i forhold til den periode, man er i. Og igen, i stedet for at der bare står kvinder, mænd, børn, så kunne man måske godt skrive juletilbud til kvinder, mænd og børn i stedet for. Igen, det fylder lidt mere og så videre. Man skal jo sørge for, at det stemmer overens med resten af siden i forhold til, hvordan teksten er, men også grafikken på en runde. Men det var bare lige sådan 2 korte eksempler på det. Igen, hvis I besøger nogle af de største webshops, der er i Danmark, så vil I se, at det går igen og igen med de her store hero images.
Så det er i hvert fald super vigtigt at være opmærksom på den del. Næste her i forhold til det er det med pop-ups, og det er noget helt klart, alle de har oplevet. Det kan både være træls, og det kan være spændende, og det kan være interessant, men den kan blive brugt på sindssygt mange forskellige måder. Men jeg synes som minimum, når man er en webshop, man bør helt klart have en, der som egentlig popper frem efter en 30 sekunders tid, når man har været på siden. Ikke med det samme, fordi det kan godt skræmme lidt, men man skal sørge for at have noget, der som minimum er med til at fange de her leads umiddelbart. Og som jeg skriver her, så vil det være en rigtig god idé at bruge en konkurrence til at få dem til at tilmelde sig. Det kan være alt fra et gavekort, det kan også være noget større, og det behøver egentlig ikke altid at være noget, der er relateret til en hjemmeside. Det kan også være et samarbejde med en anden webshop, hvor I laver en fælles præmie osv. Der er mange ting, man kan gøre her. Men i bund og grund er det en god måde for at få dem til at tilmelde sig jeres e-mail-liste i bund og grund. Udover det, så kan man også overveje det, der hedder en exit intent, og det er også noget, jeg vil tro, alle i hvert fald har oplevet. Men det er det her, hvor du er på vej ud af en side, når du kører op mod at forlade den, så kommer der det her med en pop-up, hvor man ligesom lige kan nå at se den, inden man forlader siden. Her vil jeg anbefale, at man laver en, der er unik, hvis man er på kurven, altså hvor man er ved at tjekke ud, og man egentlig forlader siden, så kan det være meget forskelligt baseret på, hvad man rent faktisk har i kurven i forhold til det. Er man under fri fragtgrænsen, altså det beløb, man har i kurven under, hvad der ligesom kan skabe fri fragt, så vil det være oplagt, at der kommer en exit intent, altså en pop-up, når man er ved at forlade, der nævner noget om, okay, men du mangler faktisk kun 150 kroner til at få fri fragt. Det kan også være nogle andre ting, det kan også være, at man får en gave, eller nogle andre ting, det ser man jo tit, men det er sådan, som udgangspunkt noget, der vil være en rigtig god idé. Man kan i hvert fald mindske andelen af mennesker, der forlader checkouten med den her, og det er jo super vigtigt, når man bruger penge og ressourcer på at få besøgende ind på sit eget, at så mange som muligt køber. En anden en, man kunne lave, hvis de for eksempel ikke er i kurven og er ved at forlade, det kan være sådan en, fandt du ikke, hvad du leder efter, så er du velkommen til at kontakte os. Og så kan det være en kontaktformular. Jeg tror rigtig mange vil blive overrasket over, mange der rent faktisk bruger det. Og det er jo en super nem måde at skabe et salg på. Det er ikke så noget, man kan skalere så meget, fordi det kræver menneskelig tid, når man skal svare på de her ting. Med alt andet lige er det jo mulighed for at give en god personlig oplevelse for nye kunder eller eksisterende kunder også. Og så en forlængelse af sådan i forhold til pop-ups, så sådan noget som chat også rigtig vigtigt at huske. Det er noget, jeg oplever også er en rigtig god ting, fordi det gør også, at dem, der besøger sitet, har en oplevelse af, at der rent faktisk er mennesker bag, og der er mulighed for at skrive til jer. Ikke altid, fordi de bliver brugt, men egentlig i bund og grund, fordi der er mulighed for at chatte til jer i bund og grund. Hvis vi lige vil se nogle eksempler på, hvad sådan nogle pop-ups kunne være, så har jeg taget lidt med her på det her slide, som I kan se nu. Det her, det er for både nogle danske og udlandske. For eksempel den der lille, hvor der står vind en Google Chromecast, det er når den ikke er poppet op. Og den der så er poppet op, når man klikker på den, eller hvis der går x antal tid, det er vind en Google Chromecast 3. Tilmeld en nyhedsbrevet her, og så får du den automatisk med i lodtrækning omkring den her til en værdi af 299 kroner. Og det man så skal bruge her, det er jo egentlig fornavnet og e-mailadressen. Det der er rigtig vigtigt at huske, det er jo flere felter man tilføjer i en pop-up, jo mindre chance er der for, at folk udfylder den. Så det i bund og grund betyder, det er, at rigtig mange skal overveje, om de egentlig vil bruge mere end fornavnet og e-mailen, og nogle gange kan e-mailen være nok. Det kommer jo an på, hvordan man bruger sin e-mail markedsføring. Men som I kan se på de to andre over til højre, som er Tommy Hilfiger og Kenzie, de har egentlig bare i bund og grund taget e-mailadressen. Så igen, jo flere felter man får her, jo lavere er sign-up'en, oplever jeg på tværs af mine kunder i bund og grund. Og igen, det der er med det er, at man kan hoppe på rigtig mange forskellige hjemmesider og få inspiration omkring de her pop-ups, og ellers er der rigtig mange eksempler hen ved at lave en simpel Google-søgning omkring pop-up examples og så videre, så kan man få noget inspiration der igennem. Hvis vi hopper videre fra pop-ups, så er det et andet emne, som jeg ser som at være en rigtig undervurderet, specielt op mod højtideligheder som julesalget, det er det her med Google Display, og hvordan man egentlig bruger dem. Som primært vil jeg i hvert fald anbefale, man som minimum kører noget remarketing, målretning mod tidligere besøgende. Og det skal gerne som minimum startes en 10-14 dage før ens udsalg starter. Og udover det, så kan man også målrette alle dem, der minder om dem her. Og igen handler det jo i bund og grund om at få fremhævet, at man rent faktisk har tilbud i en periode, hvor man går ind, hvor folk de kan være købsklare. Igen, det handler om at forblive
top of mind og sørge for at blive husket, når folk ligesom skal til at købe. Og det gør også, at uanset om det er på Facebook eller på Google eller på e-mail, jamen så har de nemmere ved at genkende navnet, hvis de er blevet eksponeret for navnet nogle gange i hvert fald. Hvis man skulle hoppe videre til den næste del, som er Google Search, det er altså de her tekstannoncer, som I kan se over på billedet til højre, så der hvor der står annonce, Nike på Zalando.dk og så videre dernede af. Der er ofte 3-4 resultater her. Det en Google Search annonce indeholder. Det er 3 headers, altså 3 overskrifter, 2 beskrivelser, altså description, og en sti 1 og 2. Og så en URL, hvor man linker den til. Det jeg i hvert fald vil anbefale, det er, at man som minimum får julebudskab i header 1-2, og gerne også i beskrivelse 1, simpelthen for at gøre den så relevant til perioden som overhovedet muligt. Det jeg vil anbefale, når man laver dem her, det er, at man gerne som minimum laver 3 udvidede tekstannoncer og 1 responsiv søgeannonce. Igen, det bliver lidt nogle mere tekniske ting, men hvis man er inde i Google Ads og arbejder med det, så er det relativt intuitivt at sidde og arbejde med de her ting og lave det. Men det, der bare er rigtig vigtigt, det er for eksempel, hvis vi tager udgangspunkt i nummer 3 annoncer, der er over til højre, så står der for eksempel Nike sko stylebit, udsalg spar 20-60% på alt nu. Så når man går hen i en juleperiode, kunne det jo være, i stedet for at det bare stod udsalg, så kunne du stå juleudsalg, og så videre, eller juletilbud, og så videre. Og det er det, man skal huske at få ind i sine annoncer, når det er, man kommer hen i en udsalgsperiode, som julen i hvert fald. Hvis man skulle på næste slide se nogle eksempler, så har jeg prøvet at lave noget ud fra en hjemmeside, der hedder julehjemmesiden.dk, men det I på nogen kan se her, det er den første, I ser, det er en tekstannonce på en computer, hvor alle udvidelser rent faktisk bliver vist, men klar til jul med alle gaver. Vi har fantastisk tilbud lige nu. Besøg hjemmesiden. Og det der egentlig er med den nedenunder, det er nogle forskellige udvidelser, som man også skal lave. Jeg plejer at bruge den her URL, som jeg har sat med her i slidet, som I kan bruge til at prøve at lege med at lave nogle forskellige annoncer, se hvordan det rent faktisk ser ud på desktop og også på mobile. Og hvis man hopper videre til den anden, så kan I se, at over til højre, der kommer der det her mobilresultat. Så hvis I kunne forestille jer, hvad der var før, så ser det jo helt anderledes ud på en mobil, kontra hvad det rent faktisk gør på en desktop. Og det skal man også være opmærksom på. Men det er i bund og grund et eksempel på, hvordan sådan en her, den kunne se ud. Men igen, det er jo noget, man selv skal sidde og lege med, fordi man har kun 30 tegn i de 3 overskrifter, så man har 90 tegn i alt, men man har kun 30 tegn per gang. Og nogle gange kan det godt være svært at lave nogle fede budskaber med kun 30 tegn. Hvis vi hopper videre til næste slide, så er det igen lidt nogle eksempler på, hvordan Google Display-delen kunne se ud. Her er det i bund og grund muligt at ramme og eksponere rigtig mange potentielle kunder. De størrelser, jeg anbefaler, det er dem, I kan se her. Egentlig ikke noget, jeg vil gå så meget mere i dybden med, udover at sørge for at gøre dem super relevant til julen. Jeg har taget 2 eksempler med på, hvad det kunne være. Men igen, sørg for at få noget juletræ, julepakker eller nogle andre ting, en julemand osv. Det vil også være en god idé at få tilføjet jeres USB, altså jeres unique selling point, hvorfor man skal købe VR. Det kan være Danmarks største udvalg, prisgaranti, whatever. Der er rigtig mange ting, man kan sørge for at få med. Men i hvert fald sørg for, at temaet bag er fokus på juledelen. Næste slide, der er der noget omkring, hvordan man kan målrette med de her Google Display annoncer. Jeg nævnte tidligere, at man som minimum bør køre de her remarketing banner en 10-14 dage før udsalget sker. Men inden der kan man også bruge noget 30-40 dage inden, hvor man målretter ud for custom intent. Og det betyder, at man kan målrette nogle specifikke URL'er. Udover det, altså de besøgende, der har været på de URL'er. Så det kan være artikler, det kan være konkurrenter, det kan være meget andet. Man kan også målrette personer ud for deres søgeadfærd. Så hvis de har søgt noget, der er relateret, så lad os sige, at man sælger børnetøj og babytøj, så kan man smide de søgeord ind og målrette personer, der faktisk har søgt efter det. Så er der det, der hedder in-market. Der vil jeg køre den samme tidsperiode, 30-40 dage inden. Og det kan være kunder, der er luksusshopper, shopaholics, shopper, der er på udkig efter gode tilbud osv. Og er det målgrupper i markedet også, så kan det også være nogen, som er helt specifikke til den branche. Så igen, sælger man børnetøj og så videre, jamen, så kunne man jo for eksempel tage bleer, hygiejneprodukter til spædbørn, tøj til spædbørn og småbørn og så videre. Og igen, gavedelen, artikler, pynt til højtider og så videre. Der er nogle målgrupper, man kan tabe ned i markedet allerede, og ellers kan man lave sin egen, eller målrette dem, der tidligere besøgte en hjemmeside. Udover Google Display,
Så er der det, der hedder Google Shopping også, og det er højst sandsynligt også noget, rigtig mange har stødt på, men som I så op der på Google Search, så var der nogle billeder af sko, hvor der stod pris, leverandør og sælger. Rigtig mange webshops kører Google Shopping. Jeg oplever også ofte, at Google Shopping står for langt størstedelen af omsætningen for man kan sige, webshops, der kører annoncering på Google. Jeg har lavet sådan lidt en guide til, hvad man bør have med i sit feed, og hvad der også er godt. Altså hvad der er nice to have og need to have. I bund og grund noget af det vigtigste at få med, det er at få udsalgspriserne med korrekt. Fordi så ude i shoppingresultaterne har I mulighed for egentlig i bund og grund at få fremhævet jeres salg ved, der kommer en streg over før prisen, og så kommer der en ny pris nu her. Udover det, så på selve dagen eller perioden op til, er det super vigtigt, at man er konkurrencedygtig på pris, fordi folk de sammenligner bare priserne ude på Google, og så slår de det op på Pricerunner eller nogle andre ting, og ligesom at se, om det er det billigste, man ligesom har fundet. Og så er budgettet også vigtigt. Rigtig mange oplever at blive begrænset af budgettet, og det må bare ikke ske, hvis kampagnen fungerer rigtig godt, så sørg for at tjekke det her flere gange i løbet af dagen hver dag. En anden ting, det kan være noget Facebook-annoncering. For webshops er det super vigtigt, at man som minimum i hvert fald har det, der hedder en Dynamic Product Ads. Altså det er remarketing baseret på produkter, man har set. Alle har været inde og set på et par sko, en kjole, en t-shirt, og så bliver man forfulgt af det på Facebook. Det er det, der hedder Dynamic Product Ads. Der er nogle muligheder for at modificere den her, og det er for eksempel at lave rammer til sine Dynamic Product Ads. Og her har jeg smidt et link med, hvordan man kan lege med det, men det kunne være sjovt at for eksempel ligesom på mine slides her få noget gratten rundt i kanten af sit resultat ude på Facebook med den del. Men i bund og grund er Dynamic Product Ads noget af det, jeg ser som det vigtigste på Facebook-annonceringsdelen, når man nærmer sig nogle salgsperioder. Selvfølgelig er der noget, der skal køre hele tiden, men det er super vigtigt at sørge for, at den er så relevant som overhovedet muligt, og det er der, man kan lege lidt med rammerne derpå. Udover det, jeg lige har nævnt med Dynamic Product Ads, så vil det også give rigtig god mening for at øge kendskabet til, at lidt ligesom på Google Display, men at man går bredere end blot at køre remarketing. Og det kan være på folk, der minder om dem, der har købt, det kan være på folk, der minder om dem, der har besøgt siden osv. Der er rigtig mange muligheder her. Og video er uden tvivl, det er oplagt det her, for det performer ofte bedre end billeder, og det tror jeg alle er blevet banket i hovedet med i rigtig lang tid på grund. Facebook organisk er også noget, man kan bruge rigtig godt. Noget af det, jeg har oplevet, som fungerer rigtig godt tit, det er, at man laver nogle konkurrencer op til de her perioder, hvor der er stor interesse i køb og salg, simpelthen for igen at påvirke så mange mennesker som overhovedet muligt, i forhold til, at I eksisterer, og jeres brand er derude. Og igen, jo større konkurrencen er, jo mere traction vil den få, altså jo mere eksponering, og jo større chance er der for, at I får jeres budskab ud i bund og grund. Men det, der er vigtigt, det er, at man overholder konkurrencen i forhold til de regler, Facebook har og krav. Men det er noget, man blot kan finde frem til ved en simpel Google-søgning også. Ellers så ved jeg, at der er et Facebook Help Center, hvor man også kan se de her ting. Men en konkurrence er noget, der er rigtig godt hertil. Og har man mod på det, så er sådan noget som livestream også rigtig interessant at køre, eller i hvert fald køre noget, hvor man kører nogle længere sessioner med noget video. For eksempel, hvor man har nogle tilbud fremme. Nogle af dem, der er rigtig gode til det i Danmark, er for eksempel Nice her. Dem kunne I prøve at hoppe ind og kigge på deres Facebook-side, hvad de har gjort der. E-mail marketing er noget, rigtig mange de glemmer at lægge fokus i. Man kan sige, at man bruger sindssygt mange penge på marketing, om det er Google, Facebook eller alt muligt andet, om det er offline medier osv. E-mail markedsføring, det er en måde, hvorpå man kan få endnu mere værdi ud af de penge, man faktisk bruger på annoncering, for det gør, at man har mulighed for at målrette nogen, der er rent faktisk aktivt har sagt, ja, vi vil gerne modtage e-mails for dig. Det, der er vigtigt, det er, at man sender nogle mails ud inden julesalget, ligesom man gør dem opmærksom på, at man har nogle tilbud i bund og grund. Og her vil det også være vigtigt at få lavet en masse flows. Jeg kommer ikke ned i, hvordan man laver de her flows, men det er rigtig, rigtig vigtigt, at man laver det baseret på, om de åbner mails og så videre i forhold til den del. Det kan også være i forhold til, at hvor mange gange de åbner de forskellige mails, men også om de klikker på linksene, der er i mailsene ind til de her produkter, der er derinde. Det er super vigtigt, at man ikke spammer dem, så hvis folk de ikke åbner et par mails i streg, så skal man måske smide dem over på en mere konservativ liste, hvor de ikke får så mange mails i løbet af dagen.
dagen det starter, anbefaler helt klart, at man bruger en masse energi og har forberedt en masse mails til at sende det ud, uanset om det er Black Friday, julesalg, efter julesalget i forhold til januarsalg og så videre, at man har ligesom lavet al forberedelsen, fordi det er ikke noget, man skal sidde og lave på dagen, for så er man simpelthen for sent ude. Det er noget, man skal lave før og sørge for at sætte det i kø i forhold til, når tingene skal sendes ud med de forskellige tilbud. Det kan være timetilbud, det kan være 4 timers tilbud, det kan være dagstilbud, eller hele ugen, eller hele weekenden. Men det er super vigtigt, at man sender nogle forskellige mails ud med nogle forskellige produkter. Andet på den del er, at man lige skal hoppe videre til produktanbefalinger. Der er det også noget, man skal være opmærksom på. Det der er med det er, at man kan bruge nogle software på produktanbefalingsdelen, som gør, at man kan få fremhævet nogle produkter i sine e-mails, men også inde på sin hjemmeside. Jeg ved ikke, om I ser det samme som mig lige nu, men det, der er rigtig vigtigt, det er, at man sørger for at prøve at se, at man skaber noget mere salg, når man er inde på hjemmesiden i forhold til det her med produktanbefalinger. Det kan være alt fra relaterede produkter, det kan være det, der er mest sælgende i kategorien, det kan også være sådan noget, som andre købte. Det er helt klart noget, I har stødt på de forskellige hjemmesider. Det er nogle af dem, jeg vil sige er de mest relevante. Og alt overstående er baseret på data og regler, så man kan sætte nogle regler for, hvilke produkter eller brands man måske vil have fremhævet mest. Det kan være dem, hvor man har mest avance, eller man ved, hvor man er skarp på prisen og alt muligt andet. Næste slide her, der har jeg taget nogle eksempler med på, hvad sådan nogle produktanbefalinger kunne være. Den første er det Coolshop. Der er en, der hedder relaterede produkter, og så er der en, der hedder mest sælgende i kategorien, og så er der en, der hedder andre købte også. Det er nogle af de mest sådan kendte, man støder på derude, men det er en sindssygt god mulighed for at prøve at øge salget, når folk alligevel er i gang med at købe. En anden en, som er på den næste slide, det er den her AV-eksperten. De gør det også populære varer i denne kategori. Det er egentlig helt oppe i toppen, så når du hopper ind på kategorien Powerbank, så fremhæver de simpelthen nogle af de populæreste i den kategori, og det er jo der, hvor man så ser nogle forskellige powerbanks, som er relevante, mener de i hvert fald i forhold til, hvad andre i hvert fald køber. Og med det er det også super vigtigt, at man både har det på kategorisider, men også på produktsider, så det ikke kun er det ene sted, man egentlig er. Jeg har taget en anden en med fra AV-eksperten også, som er lidt længere nede. Det er den, der hedder alternativ til denne vare. Og det kan også være den, der hedder andre kunder købte også. Så det er lidt det samme, som der rent faktisk var på Coolshop. Men det er bund og grund mange af de samme, der har en positiv effekt, der har en rigtig god indvirkning på, hvordan de her ting, de ligesom kører. Andre kunder købte også disse varer, men det er jo fordi, de sådan passer til en powerbank, altså det er jo opladningsstik og så videre, eller et stik til, hvordan du kobler din powerbank for eksempel. Så det var super mange ting, vi sådan egentlig er gået igennem sådan lige på en 25 minutter cirka. Og det, der er bare rigtig vigtigt at huske, det er, at man får en sindssygt mange indtryk af, hvad man kan gøre. Jeg har selv været på mange konferencer og alt muligt andet, hvor man tænker, der er milliard ting, jeg kan bruge her. Men hvis man sådan skulle prøve at opsummere det, så har jeg prøvet at gøre det på et slide til jer, så I kan gå lidt nemmere til værks med det. Men i hvert fald som udgangspunkt vil jeg sige, at I skal prøve at se, om I kan i hvert fald prøve at køre alt det her igennem, hvis det er muligt. Men hvis vi lige skal opsummere, så er det at sørge for, at indholdet bliver optimeret i forhold til det, søgeordsanalysen siger, kunderne søger efter. Så skal man lave specifikke landingpage eller landingssider til juleudsalg og så videre, så man ligesom har noget, der er relevant i forhold til det, som folk de leder efter, men også i forhold til de annoncer, man ser, uanset om det er på Facebook eller e-mail eller på Google. Hero Image, det er rigtig godt. Det skaber sådan en rigtig stor troværdighed, at man har de ting. Sørg for, at den er specifikt lavet med et juletema, for ellers er det helt off i forhold til den sæson, vi nærmer os. Sørg for at lave specifikke pop-ups, der også har et juletema. Gerne lave det med en konkurrence, som ligesom gør, at de har en større interesse for at tilmelde sig, for ellers er det rigtig svært at lokke folk til det, fordi vi altid rigtig gerne have noget ud af det. Google Display Banner. Sørg for at lave banner, der udstråler jul. Det skal simpelthen være så relevant som overhovedet muligt. Og igen, som jeg nævnte tidligere, remarketing 10-14 dage inden, hvor I prøver at skyde ud til dem, der har besøgt siden tidligere. Og udover det, så kan I køre custom intent og på in-market målgrupper, som også vil være en rigtig god idé op til 30-40 dage inden. Google Search. Sørg for, at annoncerne har et budskab omkring julesalget. Ellers ligger I bag i køen i forhold til jeres konkurrenter. Fordi hvis de har et julebudskab, så er det bare noget, der fanger noget mere end bare et generisk budskab. Google Shopping.
sørg for at få de informationer med i feedet, som er muligt. Jo mere, jo bedre. Fordi det er det, man bliver vist på ude i Google. Det er ligesom de informationer, man har i sit feed i forhold til Google Shopping. Og så en bonus, sørg for at have den her førpris og udsalgspris med i feedet, for ellers kan man måske undgå at blive fremhævet i forhold til, at man har en udsalgspris. På Facebook-annoncering vil jeg sørge for, at DSA og DPA er opsat som minimum. Sørg for, at den har en ramme, der har et juletema, for ligesom at gøre det så inde i sæsonen som overhovedet muligt. Det har jeg sagt rigtig mange gange, men det er bare sindssygt vigtigt at sørge for, at tingene udstråler jul, når vi nærmer os jul. Facebook organisk. Lav en konkurrence for at skabe noget interesse omkring jer. Lad være med at gøre den for lille og bare tilbyde en lille ting. Prøv at gøre den lidt større, end I måske har tænkt jer. For ligesom at prøve at se, om I ikke kan få det til at gå endnu bredere. Det billigste markedsføring, I får, det er jo egentlig i bund og grund konkurrencer, fordi det er jeres egne produkter. Om det er fra en leverandør eller det er jeres eget brand, det er egentlig underordnet, men det er mulighed for at få en masse eksponering for billige penge. E-mail markedsføring. Sørg for at få lavet de automatiske mails og flows. Også i forhold til, om folk åbner eller ikke åbner dem. Så det hele rent faktisk kører på autopilot i løbet af dagen. Der er intet, der skal laves på dagen i forhold til det her. Det er vigtigt at sørge for, at man er forberedt her og sørge for, at tingene de spiller. Og så til sidst snakkede vi også lidt i forhold til det med produktanbefalinger. Her er det vigtigt at sørge for at bruge sådan noget. Det kan godt være lidt dyrt, men det er ofte rigtig godt givet ud i forhold til, at man har muligheden for at få fremhævet nogle produkter, hvor man måske har noget højere avance eller noget, der sælger rigtig godt osv. Men igen, der er nogle forskellige tools ud, som Clerk, Raptor eller Retail osv., som man kunne overveje at bruge. Hvis jeg skal komme omkring nogle specifikke på pop-upsen, så er der det, der hedder Sleeknote, som er noget, jeg synes, der er rigtig godt. Og i forhold til at lave banner og sådan nogle ting, så kan man bruge det, der hedder Canva, som er gratis, hvis man vil lave sine egne banner. Og hvis man skal bruge andre, så kan man overveje, om man skal ind i og begynde at lave noget GIF og HTML'er. Men det er sådan som udgangspunkt egentlig opsummeringen for min præsentation. Og her på mit sidste slide er der lidt om mig i forhold til, hvis I har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at skrive til mig på min mail eller fange mig på LinkedIn. Ellers så vil jeg egentlig bare sige, at jeg har lavet en gratis blog og en gratis ordbog, hvor man har mulighed for at læse om en masse termer, hvad de betyder og hvorfor de er vigtige, og hvordan man bruger dem i Google Ads-regi eller generelt digital markedsføring. Og ellers laver jeg også en masse tips og guides, hvor det ligesom er med videoer, hvordan man kan eksekvere på tingene osv. Der er for eksempel en guide til, hvordan man laver søgeordsanalyser osv. Og ellers vil jeg bare sige mange tak, fordi I har deltaget, og jeg vil egentlig se frem til dag 2 med jer. I dag det har handlet rigtig meget om før. Næste afsnit, del 2 i næste uge, vil omhandle, hvad man gør under og efter julesalget. For der er sindssygt mange ting, man skal være opmærksom på, fordi man bruger måske mange penge på annoncering op til og under, men man skal også udnytte den data, man får ind, til at få endnu mere ud af de penge, man har brugt. Og her er det bare super vigtigt, at I også deltager, fordi det er jo der, hvor I kan begynde at få endnu mere værdi for de penge, I ligesom har lagt. Tusind tak skal du have, Kasper. Tak for en rigtig fin gennemgang af, hvad vi altså skal være ops på, og hvordan vi sådan set kan gå igennem hele det her flow af forskellige platforme og værktøjer, vi kan anvende for at gøre os godt parate og forberedte til, når julesalget det rigtig skal i gang. Jeg skal have dig til at blive hængende, Kasper, fordi at nu tager vi lige sådan en midtvejssession, og efter det, så er der jo nemlig tid til noget Q&A. Og med det vil jeg lade det være en fortsat opfordring til jer, der ser med ude på YouTube, at I stiller de spørgsmål, eller kommer med de kommentarer, I nu engang måtte have, og skriver dem i chatten, så skal jeg nok sørge for at tage dem videre til Kasper om et øjeblik. Og super fint, Kasper, at du også allerede nu laver en lille smule reklame for de kommende livestreams. Der er nemlig faktisk hele 2 livestreams i næste uge. Der er både et, der handler om, hvordan det er, man kan tjene penge på grøn omstilling, men der er nemlig også denne her anden udsendelse, som relaterer sig til julesalget, som nemlig går på, hvad man så gør efterfølgende, det vil sige undervejs, når julesalget er på sit højeste, men også hvordan det er, man kan samle op på det bagefter. Hvis der er, I går ind og abonnerer på YouTube-kanalen, I er på her, det er Københavns Erhvervshus' YouTube-kanal, tryk på abonner-knappen. Efter det, der kan I trykke på klokke-ikonet, så får I nemlig notifikation om næste gang, vi sender live. Og derved så er I sikre på, at I er med til, når det er, at vi vender retur med Kasper igen i næste uge. Men lige for at vende tilbage til dagens udsendelse,
Så er det nemlig sådan, at vi nu har fået en rigtig fin gennemgang af Kasper, og altså fået indblik i nogle af de forskellige platforme og sådan touchpoints, hvis vi kan kalde dem for det, vi skal være ops på, når det er, at vi skal blive klar til julesalget. Men et stort spørgsmål er jo så bare, hvad gør vi? Er det os, der skal stå med det her, eller skal vi hente ressourcer udefra? Hvordan er det egentlig, vi finder ud af, at vi har de rette kompetencer til at arbejde med julesalg eller e-handel generelt? Og til lige at blive lidt klogere på det, jamen der har vi forsøgt at opsummere det. Vi har forsøgt at opsummere det i form af 3 beklager lige, der var nogle tekniske udfordringer. Jeg går lige opsummerer lige kort, hvad der blev sagt før. Det var altså, at når det er, at man skal i gang med at finde ud af, om hvorvidt det er, man har kompetencerne eller ej til at arbejde med julesalg, så er der altså her 3 spørgsmål, vi har opsummeret, som kan hjælpe dig på rette vej. Første spørgsmål, det går på, at du simpelthen skal stille dig selv, hvad er formålet med, at du skal lave de her forskellige initiativer i forbindelse med julesalg. Næste spørgsmål, det går så på, hvem er din målgruppe? For det er jo selvfølgelig vigtigt at finde ud af, om de alle sammen sidder klar derude ved tasterne, når det er, vi nærmer os julesalg eller ej. Og det sidste, det går så netop på kompetencerne. Hvilke kompetencer er det faktisk, du har brug for at nå ud til din målgruppe og for at indfri det mål, du har i sidste ende? Man kan sige, at de første 2 spørgsmål, de er sådan rimelig individuelle for virksomhed til virksomhed. Men om ikke andet er de enormt vigtige og er essentielle for, at man sådan set kan få lagt en plan og komme videre og sådan set nå i mål med det, man ønsker. Hvis det er, at du ikke har arbejdet med denne her type processer før, om vi kan kalde det for det, eller ikke har stillet dig selv de her spørgsmål tidligere, så findes der en anden måde, man kan visualisere det på, og det er ved at anvende det, der hedder et Business Model Canvas. Det er en blandt mange modeller, der findes til egentlig at få struktureret sin arbejdsgange og finde ud af netop, hvad der er formål, hvem der er målgruppe, og hvordan vi sådan set skal arbejde os igennem med alt fra, det kan være, at man skal have styr på leverandører, man skal have styr på transport, man skal have styr på fragt, hvad det end måtte være. Alle de her processer. Der kan Business Model Canvas altså være en god mulighed. Vi kommer til at give adgang til en skabelon til et Business Model Canvas sammen med dagens slides. Det får I adgang til, når det er, I besvarer evalueringsskemaet, som vi sender ud efter dagens livestream. Så er der altså mulighed for, at I kan gennemgå alle Kaspers gode pointer endnu en gang, og I kan sætte jer ned, stille jer spørgsmålene og arbejde ud fra et Business Model Canvas. En anden måde, vi har forsøgt at visualisere det på, når det kommer til særlige kompetencedelen i hvert fald, i forhold til, hvordan man så finder de rette kompetencer, det er ud fra et beslutningstræ, som I kan se her. Beslutningstræet, det har vi forsøgt at visualisere således, at I stiller jer selv spørgsmålet om, har I overhovedet kompetencerne fra start af? Og hvis ikke I har det, hvad er det så ligesom det beror på? Er det fordi, at I mangler tid, eller er det fordi, I rent faktisk mangler konkrete hænder til at sidde og udføre de her opgaver? Og sådan kan I ligesom følge det her beslutningstræ videre i forgreningerne i forhold til at få en afklaring på, om det er, at I skal have nogle nye kompetencer in-house, altså I selv skal ansætte, eller om I skal ud og eventuelt have fat i et skarpt hoved, eller Kasper her i form af ekstern hjælp. Så frem det er, at I har brug for noget ekstern hjælp, så er der jo nemlig mulighed for, at I kan tage fat i enten sådan en som Kasper, eller mange af de andre dygtige digitale eksperter, der findes derude. Dem kan I jo også finde flere af inde på ivækst.dk. Hvis det er, at I ønsker at få kompetencer in-house i stedet for, så er det her, jeg vil anbefale jer virkelig, at I tager fat i Københavns Erhvervshus. Og I kan enten ringe på det nummer, I ser her, og ellers så findes der altså også et hav af skarpe hoveder derude, der bliver uddannet i faktisk at kunne arbejde med forskellige digitale initiativer, heriblandt e-handel og hvordan man bliver klar til julesalg. I ser eksempler på mange af dem, der er lige her. Hvis I har interesse i at få nogle af de her skarpe hoveder ind til jer, så tag fat i Københavns Erhvervshus. I kan også gå ind og læse på Københavns Erhvervshus' hjemmeside, men jeg vil anbefale jer, at I greb knoglen og ringede ind til dem. Der sidder nemlig et stort team klar, som alle sammen har en god kontakt til de her skarpe hoveder, som kunne ende med at komme ind i jeres virksomhed og hjælpe jer med at blive klar til julesalg. Det var sådan lige midtvejs-sessionen nu her, i forhold til lige at få sat nogle tanker i gang, hvad I skal gøre omkring det at finde de rette kompetencer, for at I kan komme i gang med julesalget. Men lad os vende tilbage til vores Q&A, og dermed også vende tilbage til dig, Kasper. Og med det vil jeg jo selvfølgelig lade det være en fortsat opfordring til, at jer, der ser med ud på YouTube, at I meget gerne går til tasterne og sender nogle spørgsmål ind til os, så vi også kan tale ud fra dem. Kasper, er du stadig med mig? Det er i hvert fald. Det lyder godt. Så lad os kaste os ud i det. Nu skal vi se her engang. Jeg har noteret mig en lille smule i hvert fald. Hvis du sådan lige måske tager det fra toppen af, skulle jeg til at sige, i forhold til dit indlæg. Noget af det første, som du nævnte, det var jo netop det her i forhold til, at man bliver nødt til at sørge for, at der er noget relevans i alt det indhold, man skaber. Og det gælder jo, hvad end det handler om teksten på ens hjemmeside, eller om det handler om søgeord, eller om det handler om, hvad det er, man putter i sine annoncer. Og
der er det, jeg undrer, hvornår er det ligesom, at man skal begynde at tænke denne her relevans ind, hvis vi på en eller anden måde skal forsøge at skabe os en form for tidslinje. Vi har egentlig passeret midt oktober allerede. Hvornår er det egentlig, vi skal begynde at putte juleord ind, om vi kan kalde det for det, eller på en eller anden måde vinkle vores grafik og tekst til noget, der bærer præg af julesalg? Jamen altså man kan jo sige, før julesalget kommer, selvom det er fokus i dag, så kommer der jo også noget, der hedder Black Friday. Så ligesom når man har kørt den fase ud og har været igennem Cyber Monday og de andre ting, som lige ligger i den periode, så vil jeg lige stille begynde måske i slutningen af november, starten af december, allerede begynde at køre de her julebudskaber ind, hvis det var mig i hvert fald. Både på bannerdelen, men også på tekstannoncer og så videre. Også i forhold til hjemmesiden og sørge for, at layoutet passer til perioden. Så jeg vil sige, som minimum, når man er inde i december, så er det okay at smide noget juletema ind, lige så vel som det er at høre julemusik. Det skal jeg høre mig heller ikke i starten af november. Det er der nogen af os, der gør, uden at nævne navne. Det er, hvad det er. Det synes jeg egentlig giver meget god mening. Men nu er det også sådan, at vi for ikke så lang tid siden, der havde vi et livestream, der handlede om Black Friday, nu hvor du også selv nævner det. Og der snakkede jeg også med daværende ekspert, og også nogle af dem, der stillede spørgsmål ind, at altså, er det nu også noget, der er for alle? Hvad nu, hvis det ikke er alle, der sådan set skal være en del af Black Friday-salget? Kan man så godt benytte den tid til ligesom at begynde at få budskaber ind omkring jul, eller kan man da risikere lidt at måske drukne lidt i, at der er Black Friday hos måske mange af konkurrenterne? Altså man kan jo sige, at når der er Black Friday, så oplever man jo altid, at priserne på annoncering de stiger, fordi der er større interesse for køb der, og dermed er det også den største mulighed for at skabe noget omsætning. Så hvis man vil starte med sine juleaktiviteter allerede i Black Friday-perioden, så tror jeg, at det vil være en dyr branding, men også i forhold til budskaberne generelt, så vil jeg ikke starte med det, før du er inde i december, fordi det her Black Friday rush, det er jo noget, rigtig mange de lever tungt af. Og det gør også bare, at man er meget aggressiv på budgivningen, og det betyder i bund og grund, at man er i kamp om nogen, der tjener pengene i den periode, og hvis vi først skal tjene pengene i en anden periode, så vil jeg mene, at man skal skyde det lidt i bund og grund. Ellers så ender man med at måske bruge en masse penge på en konkurrence, som ikke giver mening. Det kan jeg også godt, jeg kan sagtens forstå, hvad du siger, men netop i forhold til pris, altså jeg tænker, en ting er jo, at priserne kan være høje, når vi snakker Black Friday, men de kan vel også være ret høje, når vi snakker julesalg. Så hvad gør man som virksomhed for ligesom ikke på en eller anden måde at blive klemt i det her, fordi at man vil jo føle, at man skal være der, om ikke andet i hvert fald, når det er julesalg. Men hvad gør man ligesom for, at man ikke drukner i denne her priskrig, om vi kan kalde det for det? Jamen, måden hvorpå man kan undgå at drukne i den her priskrig, det vil som udgangspunkt være ved at være stærkt til stede på der, hvor man ved, at man simpelthen er konkurrencedygtig på pris. Rigtig mange de går jo op i prisen i julesalgsperioden, men også i Black Friday og januar. Så man skal måske bruge sine ressourcer og penge der, hvor man er konkurrencedygtig på pris. I hvert fald er nogle af de billigste, hvis ikke den billigste i bund og grund. Og det er ligesom der, hvor man har muligheden for at bruge sine penge mest fornuftigt, så man ikke drukner i at bruge en masse penge på noget, hvor man alligevel ikke er konkurrencedygtig på prisen, for så vil købet højst sandsynligt gå til den anden, men så kan det godt være, at man skaber en interesse eller andet i forhold til det produkt, som man måske vil sælge, eller flere af de produkter, man gerne vil sælge. Hvad er i din erfaring den annonceringsplatform, eller vi måske snart sige format, når vi snakker Google Ads eksempelvis, der fungerer bedst, altså hvor du sådan set får mest for pengene, hvis man kan sige det? Jamen, nu kan jeg lige se, at der var et spørgsmål med service, og de sælger service, er det også relevant for os. Men hvis man lige tager e-commerce først, som er webshop, jamen så vil det jo betyde, at der hvor man måske henter mest salg, det er jo på Google Search og Google Shopping. Fordi det er derude, hvor folk de har en søgeinteresse. Altså det er jo rent faktisk der, hvor folk de søger køb Nike-sko, eller køb en kjole, eller hvad det nu kan være. Så hvis man skal lede sine penge hen til der, hvor man højst sandsynligt får mest salg og omsætning, så vil jeg helt klart sige, at det handler om at bruge dem på Google Search og Google Shopping, hvorimod display og YouTube eventuelt er noget, jeg vil køre op til, og måske ikke så meget under. Okay, men igen også lige måske for at udvide spørgsmålet lidt, der kom ind på chatten her i forhold til, hvad man gør, hvis man nu er service. Fordi man kan sige meget af det, der er blevet talt om i dag, det er jo selvfølgelig med udgangspunkt i e-handel og typisk også fra webshops. Hvordan kan man som servicevirksomhed tappe ind i, hvad skal vi sige, diskurs og måden, man ligesom kan bruge julesalg? Altså kan man for eksempel have julesalg på hårklipning, hvis man er frisør? Sådan nogle ting. Hvad er der din erfaring med servicevirksomheder?
I forhold til servicevirksomheder, som jeg også arbejder en del med, så er det bare vigtigt at være opmærksom på. Lad os sige, at man er frisør, så tror jeg rigtig mange, de har travlt omkring jul, fordi der er det, der hedder julefrokost. Det kan godt være, at der ikke lige bliver så meget af det i år, men alt andet end lige er der rigtig mange, der sørger for at blive klippet, så man er pæn og de her ting. Det, der er rigtig vigtigt, det er bare, at man ikke sænker prisen i en periode, hvor man normalt alligevel har travlt og er fuldt booket. Men hvis man har en oplevelse af, eller man hver de sidste år har set, at jamen, jeg er ikke fuldt booket i de her perioder i forhold til servicen, om det er massage, om det er psykologer, om det er frisører, hvad end det nu kan være, så er det jo, vil det være en rigtig god idé at lave noget julerelevant. Men er man der, hvor man er fuldt booket, når man har serviceydelser, jamen, så giver det jo ikke mening at sænke sine priser, for så fjerner man bare noget fra bundlinjen i bund og grund. Det kan jeg også sagtens se meningen med. Men så måske at benytte julesalgsperioden til ligesom at på en eller anden måde gøre reklame for salg, der ligger uden for de her perioder, hvor der sådan set er ekstra tryk på. Jeg tænker for eksempel en periode som januar. Altså man har jo ikke på samme måde januarudsalg for en servicevirksomhed, men det er jo måske noget, man så kunne bruge juleperioden til, hvis vi kan kalde den for det, til egentlig også at fremme noget salg i den periode, der ikke er lige så spidsbelastet efter. Er det noget, du har erfaring med måske, at man gør? Jeg har rigtig stor erfaring med, at mange de kører et stort burst både i november og december, men så er fokuset mere på, som du også kommer omkring der, og skabe salg i andre perioder. Så der oplever jeg tit, at fokuset rent faktisk er at få henvendelser ind, som kan måske komme på e-mail-listen, altså nyhedsbrevet, og man så kan sælge der på senere perioder, så man investerer nogle penge i at lave nogle lead ads på sociale medier eller andre steder. Og eventuelt bruger sine penge og ressourcer på at måske lave tilbud i den periode, som man kan gøre brug af helt frem til marts, hvis det skulle være det for eksempel. Det giver også sindssygt god mening. Så det jeg egentlig hørte dig sige, det er, at man skal ikke stejle over det, hvis det er, at man er servicevirksomhed og tænke, at man ikke kan benytte sig af julesalgsperioden og egentlig også få noget godt ud af det, hvad end det handler om optimering af tekster, eller om det handler om søgeord, eller om det handler om annoncering. Det er helt korrekt, ja. Det er godt at høre. Så tror jeg, at der er mange virksomheder, som lige sådan kan ånde lettet op. Lad os hoppe videre her i spørgerækken, Kasper. Fordi noget, du også har gennemgået i dag, det er nemlig brug af pop-ups. Og du siger det også selv, at der er jo delte meninger om, hvad man synes om pop-ups. Nogle de synes, at de er mega irriterende og bliver egentlig bare irriteret og lukker måske alting ned i det, den kommer op. Og andre kan godt lade sig rive med og rent faktisk se, hvad der står, og måske komme videre af det eller afslutte et køb, hvis det nu eksempelvis var det, en pop-up den hjælper os mod. Men spørgsmålet er også her, hvor mange pop-ups skal man sætte? Fordi at nu personligt, jeg har oplevet, at når man går ind på en side, så kan du blive mødt af pop-ups på mange forskellige tidspunkter. Og det kan være alt fra, at du bliver mødt af den i det, du har været på siden i ganske få sekunder, til som du også selv nævnte, at man måske er ved at gå ud af siden, men at man faktisk er nået til kurven, men alligevel lukker ned, eller at man når til en pop-up, når man har rullet ned igennem siden. Så mit spørgsmål går egentlig helt konkret på, hvor mange pop-ups bør man benytte? Det er jo det gyldne spørgsmål, kan man sige. Den er rigtig svær at svare på, man kan sige. Jeg tror, der er rigtig mange case studies på de forskellige pop-up udbydere som Sleeknote og så videre. Grunden til at jeg nævner Sleeknote, det er fordi det er dansk, og jeg synes det er godt. Men de har masser af data og indsigt af det, så vil man måske lidt mere i dybden omkring den del, så tror jeg, det vil være mere optimalt at kontakte nogen som dem. Men det jeg plejer at sige, det er, at man skal passe på med ikke at gøre det for meget. En god husregel er at sørge for, at det ikke kommer med det samme, men man derimod sørger for, at den kommer måske efter en 20-30 sekunder på sitet. Men man kan også bruge den til, at det er informativt, så hopper du ind på en kategori for eksempel, så kan man jo godt fremhæve de 3 bedst sælgende igennem pop-up, eller man kan have en pop-up, der siger, har du brug for rådgivning eller vejledning til at finde det, du leder efter, eller finde det rigtige i forhold til, hvad dit behov er, så er du velkommen til at skrive til os i chatten. Så man kan bruge dem på mange måder, så det er jo ikke altid en irriterende pop-up, men det kan også godt være noget informativt, som skaber værdi i forhold til oplevelsen, og dermed gør, at det er en væsentligt bedre experience, altså oplevelse, man får på hjemmesiden, når man er derinde og bruger den. Og så igen, den her exit intent, når folk forlader siden, man kan bruge den på mange forskellige måder. Og det man kan med pop-ups er, at man kan gøre det URL-bestemt, så man kan gøre det. Man kan jo egentlig både noget lave en unik til hver landingsside, hvis det er det, man vil. Men det giver ofte god mening at lave specifikke til forskellige kategorier, fordi det er jo ikke det samme, der gør sig gældende for alle produkter. Nej, lige præcis. Men når det er forskelligt, så vil det give rigtig god mening at lave forskellige. Det synes jeg er et meget, meget, meget godt tip at give videre. Helt klart, at man forsøger at skræddersy det så meget som muligt, for det gør man jo i forvejen med de landingssider, man har, så man kan lige så godt køre det helt ud. Super godt tip her til sidst. Tak skal du have for det, Kasper.
Noget andet, du også nævnte i dag, det var brug af video, og som du også siger, det er noget, som vi alle sammen hele tiden får at vide, men alligevel så er det jo bare noget, der nogle gange kan være svært for nogen at komme i gang med. Så jeg tænkte på, om du måske ikke kunne give os nogle konkrete idéer eller eksempler til, hvordan det er, at man kan benytte video i forbindelse med julesalg. Altså jeg kommer selv til at tænke på, at det er sådan noget som unboxing-videoer, hvis det eksempelvis er webshops, der har at gøre med produkter, til at det kan være how-to-videoer igen, hvis man mere er på noget service, eller det kan være videoer, der også bare introducerer eller fortæller om tilbud. Jeg ved ikke, altså er der nogle af de eksempler her, som jeg nævner, som du måske også synes kunne være brugbare, eller har du andre eksempler, som vi kunne give videre til vores seere i dag, som gerne vil i gang med at bruge video noget mere? Jamen, hvis man gerne vil bruge video noget mere, så er der også sindssygt meget information at hente ud på nettet omkring det i bund og grund. Men nogle af de ting, jeg tit oplever, det er, at folk de prøver at lave den helt forkromede løsning, i stedet for at prøve bare at launch noget, og så se, hvordan effekten er af det. Fordi man kan hurtigt bruge for lang tid på at lave den helt perfekte video, men hvis man så rammer helt ved siden af, så har man jo brugt sindssygt meget tid på at lave en video, som måske ikke responderer godt til den målgruppe, man har. Og derfor vil det jo være bedre at lancere et eller andet, og så justere ind løbende. Rigtig mange, de er jo bange for, hvordan det gør i forhold til deres brand og så videre, men det er bare vigtigt, at man ikke bruger for meget tid i den fase, hvor man ligesom skal finde ud af, okay, hvad for noget materiale virker, for det skal jo være dataen, der afgør, om det ene eller det andet virker. Så jeg vil som minimum altid lave 2 varianter, når jeg laver noget, for ligesom at se, om det er den ene, der performer bedre end den anden. Og så i forhold til medierne, så på Facebook er der jo forskellige linker, og det er der også på YouTube. Det er jo de forskellige formater, der gør sig gældende der. Men hvis man er webshop, så vil jeg helt klart anbefale sådan noget som unboxing. Det vil være rigtig godt at bruge der. Men også hvis man kan få nogle profiler af mennesker til at snakke. Altså, jeg tror, alle i hele Danmark ved, hvem Shaping New Tomorrow er efterhånden, og de er jo nogle af dem, jeg synes, der er en af de dygtigste til at lave content i Danmark. Det er jo noget, de er helt exceptionelt rigtig dygtige til. Og så hvis man er en servicevirksomhed, som der også var et spørgsmål om, både for dig og en, der havde kommenteret, jamen noget, man kan bruge der, det er jo sådan noget, hvor det er mere noget personligt, altså en anmeldelse, eller deres oplevelse af servicen osv. Jeg ved, at de her iDrive Rep derude og fikse telefoner, de bruger meget folk, der rent faktisk har været glade for, at de rent faktisk ikke skal flytte sig for at få fikset deres skadede telefon, eller hvad end det nu kan være. Så når man er mere over i servicedelen, så er det vigtigt, at, tror jeg, og ser jeg ofte, at det er noget, hvor der er nogle mennesker på, nogle kunder, der snakker, i stedet for at det bare er en selv. Men det er generelt vigtigt at få andre til at snakke. Ja. Helt klart også en vigtig pointe og et sindssygt godt tip, der hermed også er givet videre til vores seere. Og så selvfølgelig også bare understrege det, du også selv sagde indledningsvis, at man også bare må kaste sig ud i det. At altså nogle gange, så er der det her autentiske i en video, som egentlig kan være næsten mere appellerende, end hvis det er det her meget finpoleret. Så at man egentlig bare må ud med det. Og så som du også selv siger, så rigtigt og fint, at man jo så også må se på dataen efterfølgende, hvorvidt det er, at videoen bliver set, er der noget interaktion med den og så videre. Så jeg håber, at jeg seere, som går over og overvejer at bruge video mere, og særligt i forbindelse med julesalg, er I blevet inspireret til at gøre det nu. Lad os så videre i spørgerækken, Kasper. Fordi noget andet, som du også nævner fint her, som også er vigtigt i forhold til julesalg og generelt til online markedsføring, det er jo også brug af e-mail marketing, og det er at få lavet nogle lister. Og der er der egentlig 2 spørgsmål. Det ene spørgsmål, hvis vi tager det først her, det går på, hvordan kan man få onboardet folk til sin e-mail-liste, når det er julesalg? Har du nogle gode erfaringer eller nogle gode tips til, hvad vores virksomheder der kan gøre? Jamen, nogle af de tips, man kan gøre, tror jeg er lidt, hvordan man prøver at få folk til at komme på den her liste. Det er jo vigtigt, at hvis folk skal på en liste, så skal de have en eller anden form for værdi. En god logger er jo den her konkurrence, hvor man kan være med i et eller andet, der bliver udtrykket en gang i måneden, eller hvad end det nu kan være en gang i kvartalet, som er en god måde at få folk ind på den her e-mail-liste. Men det, der er lige så vigtigt, det er ligesom at forklare dem, okay, men hvad får man ud af at være med på den her liste? For det er lige meget, hvis ikke det er noget, der giver noget værdi til målgruppen, så gider man alligevel ikke at modtage mails. For vi modtager så mange mails i dag, at halvdelen af dem sletter man jo, før man åbner dem. Så det handler jo om at sørge for at få dem til at forstå værdien i det. Det er den ene del. Og når man så har dem på, så skal mailsene jo være tiltalende. Det skal ikke bare være sådan noget kedelig grafik eller tekst, der er et A4-ark. Det skal være kort, præcist og lækkert med måske nogle produktbilleder, hvis man er webshop, eller nogle anmeldelser, hvis det også er aktuelt og så videre, for at skabe den her troværdighed og så videre. Og det er vigtigt, at alt fokus ikke ligger på salg, men lige så meget, at det er informativt og det er noget værdiskabende. For der er jo lidt den her karma-bank, synes jeg, at man kan ikke bare blive ved med at tage fra den, for så løber den tør lige pludselig. Så det er vigtigt også at give noget.
Om det er konkurrencer, om det er tips og tricks, vedligeholdelse af møbler, hvis man sælger møbler, hvad end nu er. Det synes jeg er super vigtigt i forhold til e-mailen. Synes jeg også er vigtige pointer at få med. Mit andet spørgsmål, det går på, hvad er den ideelle frekvens, når det så er, at man sådan set skal sende sine e-mails ud. Du sagde det fint og mange gange, at man ligesom skal sørge for at sende det ud og have det planlagt i god tid, og ligesom have styr på det inden, så at man ikke bare pludselig sender en masse ud. Men hvad er så den ideelle frekvens, så man netop undgår, at man sådan spammer sine modtagere? Det er også et godt spørgsmål. Og jeg ved også, at det er et svært spørgsmål. Men det er mere, om du måske igen har nogle referencer eller noget, du kan trække på i forhold til, hvor det har fungeret med en bestemt frekvens. Det er jo meget branchespecifikt, og det kommer meget an på, hvad man sælger af produkter. Man kan sige, jo dyrere det er, jo længere overvejelsesprocessen også. Og hvis man sælger et iPhone-kabel, er det lidt noget andet. Så jeg vil sige, at er køberejsen ikke altid særlig lang, så kan man måske godt tillade sig at sende nogle flere mails, end hvis købsrejsen er væsentligt længere. Men igen, de skal jo også modnes, hvis det er en længere købsrejse, men så kan det være, at de skal have flere mails over længere tid, hvorimod på en kortere periode, der vil det give mening om måske ikke sende så meget, men man ligesom får ind i et loop omkring det noget mere information og værdiskabende, som jeg også nævnte før. Frekvensen er jo sindssygt svær. Jeg ved, at der er nogen, der sender plus 20 mails på Black Friday i sig selv, og jeg ved også, at der er nogle andre, der sender sindssygt mange mails hver eneste dag hele december for ligesom at prime op, og de laver en julekalender, og man skal ind og deltage osv. Jeg vil sige, at det skal være lidt data, der definerer det. Og har man ikke noget data, så er det jo selvfølgelig svært, men så bliver man nødt til at teste, for man ved ikke, hvordan ens målgruppe responderer. Men hvis man har noget data at kigge ind i, så kan man jo se, okay, hvis jeg sender 5 mails på en dag, øges raten af dem, der ligesom fremmelder sig. Det er jo sådan nogle ting, man skal kigge på. Falder mængden af dem, der klikker på mailsene, eller klikker på linksene i mailsene og sådan nogle ting, er sådan noget, man skal kigge ind i. Så det er rigtig svært at komme med et specifikt frekvenstal omkring det, fordi når folk de er køberlystne, så de er klar på at modtage nogle tilbud, så sidder de jo mere og venter i indbakken, end hvis det er bare en almindelig dag. Det er klart. Det er klart, og jeg ved også, at den er svær at svare på. Men jeg ved samtidig også, at det er et af de spørgsmål, der kommer oftest, fordi at det er svært at finde ud af, hvad den ideelle frekvens egentlig er. Men du siger det så rigtigt, at det selvfølgelig er branchebestemt dels, men også at man må gå ind og sådan set se det an. Altså nu eksempelvis kender jeg det fra, hvis det er, man arbejder i Mailchimp, så kan man jo gå ind og trække nogle rapporter og netop se, hvad forskellige rater er. Alt i forhold til, om vi snakker åbningsrate, vi snakker klikrate, eller om vi snakker, hvor mange der afmelder sig nyhedsbrevet, når det er, man sender noget ud. Så man må selvfølgelig gå tilbage til de her rapporter og se på tallene. De sidste spørgsmål her, inden vi skal runde af for i dag, Kasper. Vi har haft et par gode spørgsmål med fra chatten her, som dels er gået på, om det at være en del af julesalget kan være bedre for nogle brancher end andre. Det synes jeg, vi har været omkring. Men så er der også et spørgsmål her, der er kommet ind, som går på, at vedkommende også sælger internationalt, og om du har nogle erfaringer fra andre lande i forhold til julesalg. Ser vi, der er stor forskel på landene imellem? Altså jeg synes tit jul og Black Friday januar udsalg er jo noget, der boomer i alle lande. Og det man kan sige, det er, at det handler jo egentlig i bund og grund om at være til stede. Ja, Danmark er jo et mega lille land i forhold til, hvis vi kigger Tyskland, eller hvis vi kigger USA, eller nogle andre af de store markeder, hvor jeg har kunder også. Og der kan jeg jo bare se, at forberedelsen er jo endnu mere vigtig der, end den er i Danmark. Fordi at der er simpelthen så mange, og potentialet er simpelthen så stort. Men er man kun i Danmark, eller er man også i andre markeder, så handler det meget af det omkring forberedelse. Jeg ser ikke den sådan helt store ændring i forhold til kommenteringsrater, og hvad væksten er af den, altså hvor mange procent af dem, der besøger sitet, køber. Jeg ser generelt et løft i hele november, december og januar i forhold til andelen af mennesker, der køber. Uanset om det er webshops, eller om det er noget mere B2B-minded, eller om det er servicevirksomheder. Så når man er i det internationale, så er mine erfaringer, at det er lidt det samme, der gør sig gældende som i Danmark. Det handler om at være velforberedt, det handler om at have nogle skarpe tilbud, fordi folk de kigger også på pris i alle de andre markeder. Folk kigger også på konkurrenterne, om de har noget, der er bedre, og det er tit det samme, der gør sig gældende. Jeg ved, at mentaliteten kan være lidt noget andet, så man skal måske arbejde med nogle andre budskaber. Men i bund og grund er det de samme strategiske ting, man skal være opmærksom på.
Tak skal du have, Kasper. Men det synes jeg også, at vi fint får afrundet vores Q&A her, hvor der altså var nogle gode spørgsmål. En stor tak skal du have, Kasper Hesselund, for at du var med os i dag og for at tage os igennem første episode af Julesalg. Vi er tilbage igen med dig i næste uge, hvor vi altså samler op på, om vi kan kalde det vores version nummer 2, når vi snakker julesalg, og hvad man så skal være opmærksom på, når julesalget er i gang, og selvfølgelig også i tiden efter. Tak for, at du var med os. Tak for muligheden. En stor tak skal også lyde til jer seere selvfølgelig. Tak for, at I har været med på chatten, og tak for jeres gode spørgsmål og kommentarer. Det var, hvad vi havde på programmet til jer i dag i denne her udgave, 8. udgave af Din Virksomhed i København. Vi er tilbage igen i næste uge, hvor det dels skal handle om grøn omstilling og hvordan man faktisk kan profitere en lille smule på det, men vi skal også snakke nemlig om part 2 af julesalg. Jeg håber derfor, at I vil gå ind og abonnere her på YouTube-kanalen på Københavns Erhvervshus, og så derefter trykke på klokkeikonet. Så er det nemlig, I får en notifikation om næste gang, vi sender live, og så kan I altså være klar til, når det er, at vi endnu en gang er klar med livestream-formatet her. Så skal jeg også huske at sige, at du til enhver en tid kan gense dagens livestream. Det vil sige, hvis det er, at du er kommet lidt sent ind i det, eller hvis det er, at du også bare vil gerne have gentaget alle de her gode pointer fra i dag, så er der altså mulighed for, at du kan gense det. Det kan du på det link, du er på nu, og ellers også bare, hvis du trykker dig ind på Københavns Erhvervshus' YouTube-profil ved at trykke på ikonet under skærmbilledet, så er der altså også mulighed for at finde alle de andre livestreams, der er lavet på formatet. Slutligvis vil jeg sige til dig, at jeg håber, at hvis du kunne lide videoen her, så må du meget gerne smide den et like. Det gør du på thumbs up-knappen, som du ser her under skærmbilledet. Gør du det, så bliver vi dels meget glade, fordi vi tager det som, at I kunne lide filmen, skulle jeg til at kalde den videoen, men den vil altså også blive gemt inde på jeres egen YouTube-profil over de videoer, I synes godt om. Så det var altså alt for nu, og med det vil jeg runde af og sige tak for, at I så med, og på gensyn i næste uge.